undskyld, jeg sidder med ryggen til. Men jeg har haft det lidt mærkeligt i dag. Jeg har lidt svært ved at stå op, men det er når man bliver gammel. Så har man dårlige ben. Og jeg har også dårligt hjerte. Og dårligt renommé. Så jeg bliver siddende her, hvor jeg sidder. Jeg siger, velkommen. Softermark på tenor. Og Marie-Louise Skrøs på klaver. Og som I kan se, har vi, eller I kan se, dem som vores stamkunder, kan se, at vi har fået en ekstra mand med. Vi har fået en perkussionist med i aften. Det er Ethan Weisgard. Og så pludselig fra venstre på bas har vi Christian Kors.
Ole Visby på baryton, det er også en gæst. Ja. Og så på guitar, så har vi Peter Lund. Så er det jo body and soul, ikke? Jo, vi spiller body and soul, fordi det gør alle andre også. Så her kommer den. Body and soul.
springer lidt frem i tid. Der var noget, der kom frem, da jeg var 13 år. Da vi var vilde med jazz, vi købte. Altså for mine fattige lommepenge, der kom ikke flere plader. Vi kunne nu at købe, hvad der kom. Det var jo 78 plader. Der kostede det 3,5 for en 78 plade og 5 kroner for de store. Så vi, hvis man bare var på fem, man gik med mælk om morgenen og sådan noget altid, ikke så smutte forbi, og der var en forretning sammen med en ejendomsord, hvor jeg boede på Vesterbro, som handlede med cykler og gramofoner på gramofonpladerne. De vidste, at jeg var vild med jazz, og de tog i hjælp, hvad der kom. Og der kom der lige pludselig nogen med Jerry Mulligans kvartet, og det var jo stamhamrende moderne. Det var en pianoløs kvartet, hed det. Det var en sensation, at der ikke var klaver med. Så det måtte vi selvfølgelig høre. Og det lavede sådan, ja, der er så senere, så blev det selvfølgelig almindeligt. Så kom der kom der trommeløs kvartet, og der kom overhovedet uden bas. Og så den, der ville være helt moderne, der var kvartetter uden noget som helst. Men et af de numre, de spillede der, i Mulligans kvartet med Chet Baker, det var Burns Tune, og den lærte vi jo så hurtigt. Det var en dejlig sang. Her kommer den. Thank you.
Hansaks, Lisa Nielsen på bassoon og Rolf Stockton på trompet. Der var ikke så mange prøver her, så vi bliver nødt til at lave det, der hedder Linum før hvert nummer. Men nummeret hedder Exactly, og det er skrevet over harmonieren til Exactly Like You.
journalisterne, Peter Hansen og Vincent Nielsen. Peter Lund på guitar. Christian Korn på bas. Ian Weisgaard på kontrabas. Nu skal vi jo ind og have et nummer, hvor der er mere gang i sunnerne. Der er jo altid sager, der er gang i. Men her kommer The Night in Tunisia. Thank you.
Søndergaard. Hvor er du? Anneiten Tornisa, ifølge Jessica Vesby, eller ifølge Arbeki, skrevet på bunden af en skrædebølle, og det sad sammen i Chicago. Men Jessica Vesby, han kom, så, Jessica Vesby kom senere og sagde, jeg hører, at Arbeki siger, at vi har skrevet Anneiten Tornisa sammen i bunden på en skrædebølle i Chicago. Arbeki er fuld af løgn. Så det var slet ikke. Det var bunden af en skraldebøtte i New York. Her kommer til gengæld en smuk sang og en smuk mand på et smukt, ja, en smuk faldstang, kan man lade os kalde. Ole Visby kommer her og spiller Laura. Thank you.
Wirecard med på Comcast, og tænkte jeg, har jeg nogensinde skrevet noget selv som latinamerikansk? Og det kom jeg så i tanke om. Det har jeg helt tilbage i begyndelsen af 60'erne. Der skrev jeg musik til, I måske nogen af jer kan huske, Syrøvelsalde. Og jeg tænkte, der var jo faktisk en sang, der er fredesang, som var lidt latinamerikansk i det. Så det prøver vi at spille nu. Den har kun 4 toner. You can't beat simplicity. Thank you.
Kommer der en uopførelse? Det er et gammelt dummer. Det er Burke's Works, og det er Tiki Lesby, som er helt tilbage fra 40'erne. Men et nyt arrangement, som jeg så skrev. Det er det sidste par dage. Vi kan se, om det fungerer. Burke's Works.
Det var Jan Harbæk. Rolf Toppe. Ja. Her kommer så et nummer, hvor vi skiller drengene fra mandfolkene. Her kommer nemlig Tico Tico.
Bjerg. Morten Eichenfeld, take it out.